Hej. Kender I det, at man kan have været inde i en svær periode i sit liv, hvor man lidt hen på de sene aftentimer kan blive ramt af sådan en tristhed, modløshed? Det kan være, at man i al hemmelighed har gået med de her lidt tunge følelser. Hvordan man har oplevet, at man på intet tidspunkt har haft fornemmelsen af, ej, hvor vil jeg bare gerne blive mundret op. Men hvor det, man i virkeligheden har haft brug for, det var en, der lyttede, og nogen, der virkelig har prøvet at forstå jer. Det betyder ikke nødvendigvis depression. Det er mere melankoli, tristhed, tunghed. Måske kender I det. Måske kender I også, hvordan det kan have en kæmpe effekt at høre, at der er andre mennesker, der kender til det her, og prøver at forklare lidt om, hvad deres oplevelser har været omkring det. Man kan få den der, wow. Er der virkelig andre mennesker, der har det sådan her? Er der virkelig andre mennesker, der kan komme ud af de her lidt vanvittige tanker om mig selv? Det er en fornemmelse af genklang. At have en sådan helt særlig, fortrolig viden sammen. Nogle de kalder det genkendelse, identifikation, resonans. Det er de her glimt af resonans, hvor man kan opdage, at det allermest personlige nogle gange viser sig at være ret generelt. Vi kender det. Jeg har skrevet et speciale i psykologi på Københavns Universitet om resonans. Jeg afleverede det for faktisk bare 5 dage siden, og jeg begyndte sådan at få pusten igen og farven i kinderne og få hygiejnen op at køre igen. Mit speciale kigger på, hvordan mennesker kan få ny mening i livet ved at indgå i de her lidt kollektive samtaler. Jeg er i specialet kommet med et bud på en narrativ gruppeterapi. Ud fra en idé om, at resonans kan noget helt særligt forbedring. Ret tidligt i mit psykologistudie, der fandt jeg ud af, at den terapiform, der giver mest mening for mig, er narrativ terapi. I narrativ terapi, der kigger man på sproget, og man kigger på de ord, som man forstår sig selv ud fra. Hvis man for eksempel siger, at jeg er en dårlig mor, så begynder man at forstå sig selv ud fra, hvordan man er en dårlig mor, og man begynder at agere som en dårlig mor. I sproget der ligger der også spor af mere foretrukne fortællinger. Fortællinger, som vi hellere vil forstå os selv ud fra. Det er fortællinger om det, vi drømmer om, og det, vi synes, vi er rigtig gode til, og det, vi håber på. I flere år har jeg arbejdet frivilligt i en narrativ praksis. Og her er der praksis for, at man er 2 terapeuter, hvor den ene er den, der taler med klienten, og den anden sidder sådan lidt mere tilbage og lytter efter nogle særlige ting, og noterer nogle ting ned i løbet af samtalen. Man lytter efter, hvad siger klienten, at hun håber på, drømmer om, hvad er klienten allerede i gang med at gøre i forhold til at håndtere sin problematik. Man lytter også efter, hvad minder det mig om i mit eget liv at sidde og lytte på klienten. Og det fortæller man så til sidst i terapitimen til klienten. Man giver klienten sine egne ord tilbage. Og det er så ud fra en idé om, at det giver bedring, og det kan noget rigtig godt at blive mindet om det, som man allerede ved om sig selv. Og det, som man godt kunne tænke sig at forstå sig selv lidt mere ud fra. Ideen til specialet, det udspringer af, at jeg på et tidspunkt havde den her lytteposition. På det her tidspunkt, der havde jeg og min ekskæreste havde lige slået op. Og jeg var sådan nok der, hvor jeg troede, jeg aldrig skulle blive glad igen. Sådan virkelig ramt af kærestesorger. Det kender I nok godt. Så viser det sig, at kvinden, vi sidder og taler med, hun har lige gået fra sit livs kærlighed. Og sådan helt ud af den. Alt, hvad hun siger, det sådan klinger ind i mig. Og jeg kan mærke, at i løbet af hendes terapiforløb, så får jeg det bedre. Eller jeg sådan, det dulmer lidt alt det, der gjorde lidt ondt. Så det var sådan en fornemmelse hjem på cyklen, af at jeg sådan stjal hendes bedring med mig hjem. Den oplevelse har givet anledning til rigtig mange refleksioner hos mig. Omkring det her potentiale i, at tilhøreren får det bedre ved at lytte på en andens terapeutiske forandring. Mit spørgsmål er, kan man bruge det her aktivt i terapien? At det bare at lytte kan give bedring? Hvis der man laver en ramme, hvor at flere klienter lytter på hinanden, lidt ligesom jeg gjorde i starten. Der er rigtig mange terapiformer, som har en version af gruppeterapi. Men inden for narrativ terapi, som er mit ståsted,
der er der ikke nogen rendyrkede narrative version af det. Der findes nogle eksempler på det. Der er en i New York, og der er nogle i Australien, der er sådan rundt omkring i verden, der er sådan i Danmark. Men det er relativt uafdækket. Og det er guld for en specialskriver. Det her med at prøve at lappe hul op i det faglige fundament. Så mit mål med specialet, det har været at prøve at komme et bud på en narrativ gruppeterapi. Min metode var at koble de her eksisterende eksempler på gruppeterapi med noget, jeg gjorde i praksis. I praksis der var jeg heldig at kunne blive en del af nogle gruppesamtaler med voksne mennesker, der var forældre til unge, der stod i den samme svære situation. Og derudover så er det værd at nævne, at jeg, mens jeg skrev specialet, lavede en gruppeterapi for unge ramt af stress. Og her der skulle man tro, at de unge de ville komme i gruppeterapien med det her ønske om at blive stressfri. Men det viser sig faktisk, at de kommer med ønsket om at møde forståelse. Det var deres mål, at møde forståelse med nogen, der kendte det på egen krop, nogen, der kender problemet indenfra. Man kan sige, hvorfor så lige narrativ terapeutisk metode, som den måde, man skal tale på i rummet? Budet på den narrative gruppeterapi, det bygger på en ramme, hvor der så er en person, der fortæller, lidt ligesom den lyttepraksis i starten, men hvor de andre gruppedeltagere er dem, der lytter og sidder og skriver ting ned. Det, som er nyt i forhold til den lyttepraksis, jeg fortalte om i starten, det er, at de er medklienter. Altså, det er nogen, der kender problemet indenfra, og som kan resonere med på en lidt mere sådan kendende måde. Det, som er nyt og anderledes i forhold til almindelig gruppeterapi, det er, at almindelig gruppeterapi i højere grad er styret af lidt løse refleksioner og sådan ligelig tidsfordeling. Men den her måde at lave gruppeterapi, når det er narrativt, det er ikke løse refleksioner. Det er simpelthen en ramme, hvor der er en, der fortæller, og de andre skriver ned. De skriver ned, hvad personen helt konkret siger, og hvad de bliver mindet om i forhold til deres egen problematik. Så lytterne skal afstå fra at analysere. De skal afstå fra at komme med tolkninger omkring, hvordan det i virkeligheden er for den person, der fortæller. Dermed gøres de ikke til eksperter på den, der fortællers liv. Det er centralt i forhold til narrativ terapi. I narrativ terapi der har man en idé om, at det enkelte menneske er ekspert på sit eget liv. Så ved at genfortælle, der minder man personen om det, som personen allerede ved, og det, som personen allerede er i gang med at gøre. Den her form for samtale, når man laver lidt faste rammer, adskiller sig fra hverdagssamtaler. Når vi normalvis snakker, så er vi skidesøde, når nogen de kommer og har et problem. Vi er rigtig gode til at give gode råd. Vi er også rigtig gode til at rose folk og sådan hæve dem op på piedestal og sige, du klarer det bare så godt. Og sådan, ej, hvor er det bare vildt, at du er, kan gøre det her i den her situation, du står i. Og det er, fordi vi er venner. Altså, det er, fordi vi er familie. Det er, fordi vi er kærester. Men den her med, ej, du skal bare se det fra den lyse side. Nogle gange er livet rigtig svært. Rigtig kynisk og rigtig tungt. Det kender vi nok alle sammen. Men vi taler ikke altid så meget om det. Det er tit lidt noget, vi får lov til at gå lidt med selv. Så nøglen til at kunne opdage, at man ikke er den eneste, der nogle gange kan føle sig lidt som en personlig fiasko, det er at prøve at lave et rum, hvor at den her genkendelse får plads og får mulighed for at folde sig ud. Og sådan et rum skabes simpelthen ikke ved hverdagssnak. Det skabes ved, at man prøver at lave helt konkrete, nære beskrivelser af det levede liv, med alle de nuancer, der så også hører med. Det er her, at genkendelsen den opstår. Når noget i os bliver ramt og bevæget, når den, ups. Det er sjovt, du står på det der, fordi jeg vidste ikke, at de ord fandtes for den fornemmelse. Igen, det allermest personlige, det skal nok vise sig at være det mest generelle, selvom at det kan være lidt skamfulde, lidt sådan skyldbetonede aspekter. Levet liv rummer alle aspekter. Det er det, som vi gerne vil mødes på. Det er derfor, vi læser Knausgård. Altså det med, at der er en, der prøver at sætte ord på noget af det, som vi normalvis holder lidt for os selv. Det er befriende at få sat ord på, og det er befriende at høre andre sætte ord på. Så når man i en gruppeterapi fortæller om det, der er svært ud fra det her nære beskrivelse af det levede liv, så opstår der resonans på tværs af deltagerne. Det er sådan en fornemmelse af, at fortællingerne fletter. Man opdager, at de andre mennesker også kan have de her
frygtelige følelser. I en af de grupper, jeg var en del af, der var der en af deltagerne, der sagde, det kan godt være, at jeg har gjort rigtig, rigtig mange ting forkert, men det er jeg i hvert fald ikke enig om. Og så er der en anden, der sagde, nej, vi skulle ikke alene. Pointen i specialet er, at der etablerer sådan et følelsesfællesskab. Det er et følelsesfællesskab, hvor man er sammen om at stå ved det, som kan være lidt svært, og det, som der er tabu. Vi er næsten i mål, men inden for narrativ terapi, der er der en metafor for et landskab. Man kan sige, at inden man har startet en gruppeterapi, der er det ligesom at gå et meget ensomt landskab, og hvor man tror, at man er den eneste, der går i landskabet. Man har forstået sig selv ud fra sine egne tanker om problemet. Det kan være nogle virkelig selvfordømmende tanker, sådan noget. Det er min egen skyld, og det er også bare mig, der er så udul. Ja, du er aldrig til noget. I sine tanker, der står man lidt uden for fællesskabet af alle de andre, mere almindelige mennesker. Ved at starte en gruppeterapi og høre, at andre har lidt lignende fortællinger, som jeg kan genkende, så kan man sige, det er ligesom at bevæge sig ind i et landskab, hvor man får øje på. Her der går der faktisk sådan 3, 6, 7 personer, som har fulgt nogle af de samme stier, som jeg også har gået på. Det vil sige, at i vores kultur, der ligger der nogle stier og nogle vejkort, der har ledt mig den vej, jeg har ført mig selv gennem livet. Det giver en mere kollektiv fornemmelse af problemet. Det er altså ikke en totalt afvigende sti, som jeg selv er skyld i, at jeg har gået. Konklusionen er, at det at mødes i en narrativ gruppeterapi, det kan give en fornemmelse af ikke-alenighed. At man ikke er den eneste i hele verden, der kan have det sådan her. Og hvorfor er det relevant for alle jer, som ikke går i en narrativ gruppeterapi? Det kan være en opmuntring til at kigge op, se på hinanden, prøv at fortælle nogle af de fortællinger og de nuancer, der også er ved at være i verden. Nogle gange så kunne vi prøve at gemme alle de her gode råd og rosenord lidt til side, og så fortælle om noget af det her personlige, som nok skal vise sig at være det mest generelle. Det kan være enormt rart at høre, at andre mennesker ikke er lige så perfekte, som vi kan have en idé om, at de er. Godt. Tak for jeres tid.